First of all, our first quarterfinal. Will you please welcome from England, the 2015 Lakeside semi-finalist. He took the 2015 Isle of Man Classic title. He is the number two in the world, ranked number one. It's Duzza, Glen Durrant. Seven seeds got through to the quarterfinals, one didn't. This man is taking his place. Could this be his day today, taking his first ranking event? Ladies and gentlemen, please welcome from the Netherlands, Patrick Morelissen. Park Esbjerg samt Esbjerg Kommune. Et samarbejde, der har vist sig i første omgang i hvert fald at være en sand succes, set i lyset af de rammer, der er for os event, og ikke mindst altid tilmeldte og de tilskuere, vi har i salen her i aften. Årsagen til, at ja, vi kan vel godt kalde det en revolution inden for danske stævner, det er, at i forhold til årets Danmark Open, der har DTU evalueret på de seneste års danske stævner og på dansk start generelt, og hvor resultatet af den her ja, evalueringen den har ganske enkelt været, at ja, for at sige det på godt jysk, det har bare været for sygt. Det har simpelthen været for kedeligt at følge med i den start i alt for lang tid efterhånden. Så nu er det her fantastiske stævne blevet stablet på benene. Og ja, men rammerne for os vendt, det kan vi sagtens vende tilbage til. Det er naturligvis starten, det skal handle om. Mit navn det er Dan Tytybel, og ved min side der har jeg i dag den danske damelandstræner Henrik Thorning. Og Henrik, Henrik, hvad er dine fornemmelser i forhold til det, vi har i vente? Jeg ved godt, det er selvfølgelig et stort spørgsmål, men hvad er sådan det overordnede billede af årets event og det, vi ligesom kan se frem til nu her? Jamen, jeg glæder mig rigtig meget. Jeg tror, vi har fire rigtig spændende kvartfinaler i vente. Den første her med Glen Durrant, og så en forholdsvis ukendt hollænder. Ja. Det må man sige, og altså som sagt, lige nu der ser vi altså den første seedet til årets event, og nummer to på verdensranglisten Glen Durrant i billedet her, mod hans modstander Patrick Morelissen, med far for, at mit hollandske det ikke er helt optimalt. Men altså en Patrick Morelissen her, fra Holland, som generelt er et lidt ubeskrevet blad. Nok for de fleste dartspillere har ikke sådan de store resultater på CTV. I virkeligheden så er det her vel egentlig hans bedste resultat til dato. Han har tidligere i år på året været blandt de sidste 32 til German Open, og har ellers nogle placeringer blandt de sidste 64 og 128 og så er nogle lignende resultater i forbindelse med stævner som Sweden Open og Antwerpen Open, Belgien Open og lignende stævner. Og så har han altså slået Tony O'Shea i 8. finalen
Så han kan godt spille der. Ja, det kan han helt bestemt, og det er sådan, at i forhold til lyden på mikrofonerne, så kan det godt være, at vi lige her i starten, der er der lige noget, der skal rettes til. Det regner vi stærkt med, at det bliver bedre hen af udsendelsen her, hvor at Glen Durrant altså har en mulighed på 161. Det har ellers været en rimelig godkendt start på det her opgør. Så er altså 25 op i 9, og så skal han ned og have double 8 her for at bringe sig foran. Så er det altså 1-0 her til Glen Durrant. I en kamp, der er bedst af 7 sæt. Eller som der står på grafikken, 7 legs. Nu er grafikken så godt nok væk, men når den kommer tilbage, så er det i hvert fald det, der står. Det vil altså sige, at den første, der kommer op og vinder 4 legs, eller 4 sæt, som vi kalder det på dansk, har altså vundet opgøret og vil have kvalificeret sig til semifinalen. Ja, vi beklager altså lige nu den manglende grafik. Jeg håber, at den kommer tilbage lige om lidt. Men altså en noget svingende start på det her opgør, hvor Glen Durrant han indtil videre har vist den rutine, der skal til for at bringe sig foran. Men den lidt mere urutinerede hollænder, han ser til gengæld ikke ud til at være kommet så godt fra start her med den første mulighed for en 180. Det bliver formentlig ikke den sidste mulighed, vi får i hverken det her opgør eller i resten af dagen. Lad os håbe, han kommer i gang. Der er noget. Ja, der er noget. Der er mindre problemer med grafikken, kan vi se. Lad os se det skidt ud på Durrant i hvert fald. Ja. 94. Der kan vi gå 116. Så har er det altså 170 der er tilbage for Glen Durrant nu. Den sidder rigtig, rigtig godt, hvis han skal følge den op. Det gør han lige præcis, så er det altså bull. Han lige brændt 161, skal han så tage 170 til gengæld. Ja Henrik, det er jo ikke just en dårlig start, vi har fået på det her opgør. Så er det altså, han skal ind på 56 her, så er det altså ude i en tidligt. Nej, de startede rigtig fint, specielt Durrant. Og han bliver ved. Ja, når den første bil den sidder sådan der fra Glen Durrant, så er man altså... Så ved man, at han er godt kørende. Og Henrik, nu er du jo... Som Danielandstræner, der har du selvfølgelig været med landsholdet nogle gange, og... Ved ud til nogle stævner også i udlandet. Ham her, Patrick Morelissen, det er heller ikke en, du har stiftet bekendtskab med ude i udlandet. Aldrig set ham før i mit liv. 42. Men har fornøjelse af Durrant. Glen Durrant rigtig mange gange her. Fremavn spiller. 123. Og det kan vi også se, det er Patrick også. Måske ikke lige så høj grad, men Durrant her igen med en triple på den første bil. 135. Og altså et fornuftigt nedspil her af Glen Durrant. Morelissen herinde, som udenbart kun kan presse Glen Durrant. Det gør han altså fornuftigt her. Så triple 13.
Ja, det bliver dobbelt 13, så er det altså over dobbelt 16. Han har lige brændt 161-170. Så kan han altså tage han 131 for at bringe sig foran 2-1. Ser han ikke helt tilfreds ud? Og så altså 85 af Morelissen, som jo umiddelbart er en god score, men når man spiller mod Glen Durrant, så er det altså ikke sikkert, det er nok. Det er slet ikke nok. Og vi kan se Morelissen, som her tager sin tid om bag ved Durrant. Når Durrant han både kaster, og efter Durrant han har kastet, er det et udtryk for, at Morelissen måske har lidt begyndende nerver i forhold til scenen her? Det er jeg 100% sikker på. Så kom den altså! Den første 180 i aften, og tro mig, det skal langt fra blive den sidste. 96. Så fornuftig nedspiller Durrant igen. Morelissen igen kan umiddelbart kun gå ind og forsøge at presse Durrant. 85. Ja, det er han altså ikke helt tilfreds med. Det kan han vel i grunden heller ikke være, men så er det altså Durrant ind igen på en af de høje lukker, så er det oppe i dobbelt 20, lige præcis. Det er ganske ikke et fremragende spil, det her Durrant. Et sæt mere, så er vi færdige. Og det mener du alligevel? Ja, det er jeg ret sikker på. Ja, man kan sige, at Morelissen får i hvert fald sin sag for Durrant, der altså startede fantastisk godt. 95. Jeg vil også lige pointere, at han faktisk var min favorit til at vinde det her stævne, ja, men ja, det, lad os nu se, hvordan det går. Skal du pointere? Det skal jeg jo pointere, ja. Og igen altså, når den her pil den sidder, som den gør her, af den Glen Durrant, så ved man altså, at han er godt spillende. Ja. Glen Durrant her, som i billedet, som altså specielt siden 2012 virkelig har banket på døren til at blive kategoriseret som en af verdens bedste dartspillere, hvor han for alvor fik sig gennembrud og har siden da vundet adskillige stævner og sprunget op af verdensranglisten. Var han ikke i VM semifinalen? Og for nogle år siden snakkede du om, eller her for nylig? Det skal det er godt nok ikke helt sikker på. Ja, du har jo selvfølgelig været med, så nej. BDO-VM. Nå, BDO-VM. Ja, det er rigtigt. Det vi kommer til at snakke om det nu, det er selvfølgelig, at Henrik Thorning har jo været med som landstræner, og dermed har været med i landsholdene. Og det er rigtigt nok, at Durrant han var i semifinalen i årets Lakeside, hvor det var, han altså tabt til Martin Adams i semifinalen med turneringens ellers højeste gennemsnit på lige knap 100. Ved World Cup havde en af danske spillere, Brian Buhr, faktisk fornøjelsen af ham. Og var det så en fornøjelse, eller? Jeg tror ikke, Brian synes, det var en fornøjelse. Jeg tror, Brian tabte 4-1, som jeg husker det. Og det kan altså godt se ud til, at Morelissen taber 4-1 nu. Lige præcis! 4-1 bliver det altså til Glen Durrant, der vinder det første kvartfinale her ved årets Denmark Open 2015. Vi er altså klar med det næste opgør, og lige om lidt, der består af Daryl Fitzen mod Jeffrey de Graaf. Altså England mod Holland. Great effort, quarterfinal from the Netherlands, Bending Morelissen. And through to the semifinal,